Hej Anton. Hej. Hej. Ved du hvad, Anton? Der er 12 dage til jul. Og en lang juleferie bagefter. Der er 14 dage faktisk. 14 dages juleferie. Wow. Det lyder dejligt. Glæder du dig til at holde jul? Og det gør jeg rigtig meget. Ja. Og julegaver. Og julegaver. Men Anton, hvordan er det nu med den der lange ferie, vi skal have? Er det hyggeligt? Rart? Det er faktisk rigtig, rigtig rart og hyggeligt. Yeah. Og vi skal lave mange forskellige ting, også sådan, så skal vi være sammen med nogen fra familien. Yeah. Men så skal vi også have nogle hyggedage. Yeah. Og ved du hvad? De kan faktisk godt samtidig være en lille smule lange. Og så kan du komme til at kede dig lidt så? Hvor vidste du det fra? Jamen det er fordi, jeg kender også nogle andre børn, og de siger samtidig til mig, at det er lidt kedeligt, fordi de voksne, de vil bare slappe af og hygge sig. Ved du hvad? Det siger min mor. Hun siger, jeg tror i dag, der skal vi have en nattøjsdag. Ja. Yeah. Og det betyder, så ved jeg jo godt, så skal vi bare slet ingenting i dag. Nej. Og det kan jeg faktisk ikke så godt lide. Nej, det er ikke så rart. Hvordan vil være en god hyggedag? Hvordan vil det være for dig, synes du? Sådan, ligesom når vi går i skole, så skriver vi jo på tavlen, hvad jeg skal. Ja. Og så ved jeg det. Og hvis nu for eksempel der bare stod to ting sådan i løbet af dagen. Hvad så kunne det være for eksempel to ting? Det kunne være, at vi skulle gå med Walter. Ja. Eller også så for eksempel, at vi skal spille et spil. Okay. Så vil det være godt. Så vil det være en god hyggedag for dig også. Jeps. Ja, og ved du hvad? Det tror jeg da sagtens, de kan finde ud af. Tror du ikke det? Det ved jeg ikke, om de kan. Det tror jeg godt, de måske kan. Ja. Hvad så, når man skal også nogle gange, når det er juleferie, så skal man mødes op med hele familien og alle fætter og kusiner og sådan noget. Hvordan er det? Går det godt for dig også? For det kan også nogle gange. Jamen, jeg har faktisk rigtig nogle super seje fætre. Men, og ved du hvad? Sidste år, der fandt vi på noget smart. Ja. Fordi så ved jeg godt, så når man skal spise, så skal man, de voksne, de skal spise i rigtig lang tid. Det skal de. Og ved du, så fik jeg bare lov til at få en pause, og så måtte jeg låne min mors mobiltelefon. Og så kunne jeg bare lige sætte mig hen i sofaen og spille i 10 minutter. Ja. Og ved du, det var der slet ikke nogen, der sagde noget til. Nej, så fik du lige strøm på hjernebatteriet igen. Så kunne du klare noget mere. Ja, det var måske det, jeg gjorde. Ja, det tror jeg, det gjorde. Ja. Lene, hvad er klokken? Den er snart 3. Ved du godt, når klokken er 3, faktisk, skal vi lige holde øje med, fordi så kommer min far for at hente mig, fordi skal vi ind i SFO'en. Skal jeg hen i SFO'en? Er der sådan et julearrangement i SFO'en? Ja. Ja, ja. Er det godt? Er det sjovt? Sådan helt ærligt? Ja. Ja. Det er mest så er det sjovt altså. Okay. Men ved du hvad, der er simpelthen bare så meget larm hen i min SFO. Og ved du hvad, der er mange der råber, og de løber rundt og sådan noget. Og det gør jeg også med. Så på et tidspunkt, så bliver jeg simpelthen så træt. Ja. Og ved du hvad, så vil jeg faktisk gerne hjem. Men min farfar han siger, niks, når vi kommer hen, så skal vi blive til det i slut. Nå. Og ved du hvad, det første er de 6:30. Det er længe. Ja. Ved du hvad, kunne du godt tænke dig, at du kunne få lov at gå hjem, når du var træt? Ja, det kunne jeg faktisk rigtig godt tænke mig. Det er ikke sådan noget, jeg får lov til at bestemme. Nej, men ved du hvad? Jeg tror, vi kan lige prøve at se, om ikke vi kan snakke med farfar om det. Ved du det? Ja, det vil jeg gerne hjælpe dig med. Tak skal du have, Lene. Når han kommer. Det synes jeg kunne være rigtig dejligt. Jeg synes, jeg kan høre ham nu. Oj, så må jeg jo gøre mig klar. Ja, det skal du da. Yes. Ja. Kan du have det godt, Anton? I lige måde. Ja, tak for snakken. Ja, velkommen.